Hej og velkommen. I det her klip der vil jeg lige fortælle lidt omkring den nye interaktive projektor, som vi har fået mulighed for at anvende i de to auditorier, nemlig auditorie A og også i det her lille auditorie E303. Den interaktive projektor er faktisk styret af den samme remote-kontrol, som der også er af den almindelige projektor til de to lokaler. Så hvis man blot tænder på remoten på dem begge, ja, så vil der være hul igennem. Derudover, når du skal anvende den interaktive del af projektoren, ja, så skal du fange det her kabel, som ligger løst, og det skal så connectes med et ganske almindeligt USB-stik til din PC. Sådan her. Jeg kan nu tænde den almindelige projektor og koble den til på ganske almindelig vis. Og på samme måde som den almindelige projektor, ja, så kan man bruge den samme remote-kontrol til også at tænde den interaktive. Hvis man blot tænder de to projektorer, ja, så vil det blive et spejl. Man vil få to parallelle view, og de to projektorer vil vise det samme. Man kan nu se, at de to projektorer, det viser det samme. For at hente de fornødne driver til den interaktive projektor, så går du ind på Epsons hjemmeside, som er www.epson.dk, og du vælger teknisk support, og under produktområdet vælger du videoprojekter. Under produkt vælger du den, som er hængt op, nemlig en Epson EB455WI. Og under operative system, der vælger du det system, du nu har. Jeg har så Windows 7, og det er en 64-bit. Du bekræfter valget. Og på den side, der fremkommer her, der vælger du driver og software. Og herefter vælger du Easy Interactive Driver, som er en zip-fil, som du kan hente ned og installere gemme under et bibliotek. Nu har jeg gjort det, så jeg vil ikke lige gøre det her. Og så skal den jo simpelthen udpakkes, og så kører den exe-fil, der er i den her pakke. På samme måde, for at anvende det her software, så er der en pakke, du kan hente samme sted her, der hedder Easy Interactive Tools, som ligeledes er en zip-fil, hvor du henter den, gemmer den ned og pakker den ud, og så kører den exe-fil, der er i pakken der. Når det er korrekt installeret, så vil du kunne se, at det kører hernede nederst i højre hjørne, hvor der er og vi kan lige allerførst gå over under programmer. Under alle programmer, når det er korrekt installeret, så vil der være dannet en Epson projektor folder, og du vil have Easy Interactive Driver og Easy Interactive Tools. Nogle gange, hvis der ikke er helt hul igennem til projektoren, når du tilslutter den, så kan det betale sig lige at køre den Easy Interactive Driver nok en gang. Og du vil kunne se, at her i nederste højre side af skærmen, der fremkommer så sådan et ikon, som du kan tilgå, når du har tilsluttet den interaktive projektor. På samme måde kan du starte det her markeringsværktøj, som ligger her, altså Easy Interactive Tools, og der fremkommer det her pop-up box, som er det værktøj, du kan anvende direkte på tavlen ved at anvende den her
respektive pind, der er på tavlen nedenunder. Man kan enten operere det fra din PC eller direkte på tavlen. Man skifter her mode. Nu er den så i markeringsmode, hvor jeg så kan give mig til at anvende de værktøjer, der er. Det kan jeg enten gøre på tavlen direkte med det tilhørende pind, eller jeg kan naturligvis også gøre det ved hjælp af PC'en. Jeg sletter lige igen. Og man skifter mode ved at være her. Nu er jeg så tilbage til den almindelige PC, og man har hele tiden markeringsværktøjet her, man kan tage i anvendelse, når det er. Efter installation og genstart af maskinen, ja, der vil softwaren nu ligge, og nederst i bjælken, der vil der være sådan et lille ikon, der hedder Easy Interactive Driver. Det sidste, der så skal til, for man kan se, lige nu har jeg blot installeret softwaren, og som det måske kan se, så viser de to projektorer, de viser det samme billede. Når man så kobler USB-stikket til, ja, så vil man kunne anvende den interaktive del over på projektoren, men den skal først lige kalibreres. Og kalibreringen, den foregår ved, at man tager ikonet nederst på PC'en, hvor der står kalibrer. Og man kan se over på den interaktive projektor, der fremkommer der nogle små prikker, og det der skal anvendes, ja, det er en dogmeoptagelse. Når man har aktiveret den her kalibrer, ja, så er det den pen, der hører til den interaktive projektor, at man lige skal have frem. Den ligger forhåbentlig i nærheden. Og man vil kunne se, at der fremkommer sådan en prik. Man tager nu den her, og ganske nøjagtigt forsøger man at kalibrere ved, at man trykker på de punkter, der fremkommer på den interaktive projektor. Og dette skal vel at mærke kun gøres én gang for hver interaktiv projektor, man anvender. Det vil sige, når det er gjort én gang, ja, så er det ikke nødvendigt at gøre mere. Fjerner lige de her, så jeg kan komme til. Sådan. Så står den og summer lidt. Og så skulle den være kalibreret. Ja, når man har fået installeret softwaren og har aktiveret driveren, så får man altså det her ikon, som jeg endnu ikke har så meget erfaring med, men det er jo en træningssag. Man får en del værktøjer, at man kan prøve til med dem, som jeg lige kender nu i hvert fald, men prøv selv, når I har fået det installeret. Man kan skifte til en ganske almindelig tavle, hvor at man jo kan bruge den her tavle, og husk, den bliver genspejlet på den store projektor. Jamen, der kan man jo altså bruge den her ganske som en almindelig tavle. Og i forhold til de tidligere produkter, der mener jeg rent faktisk, at den er helt ok også at skrive, så man rent faktisk kan læse det langt hen ad vejen, så godt som man nu evner at skrive. Man kan skifte tilbage, hvor man så har, det kan være en PowerPoint eller hvad man nu viser, og man kan rent faktisk skifte PowerPointen ved de to pileikoner, der er her. Det er en PowerPoint omkring noget åbent korsvær. Og her kan man jo så anvende markeringsværktøjerne, hvor hvis man har sin PowerPoint, og man oven i det gerne
vil lave nogle markeringer, hvis man lige kan få den til at virke. Det var en pen, det var sådan en her. Altså hvis man har nogle ekstra markeringer eller på den tegning eller beskrivelse, hvad man nu har, ja, så kan man jo understrege og i det hele taget tegne oveni nogle af de ting, som man jo gerne vil markere. Der er flere værktøjer, som jeg ikke lige har øvet mig så meget i, men det kommer jo alt sammen an på, på en træningssag. Der er en funktion her, man kan skifte over til tastatur. Hvis jeg lige kan finde ud af, hvordan her. Hvor man kan naturligvis anvende tastaturet i forbindelse med det her, med PC'en. Men man kan altså også med lidt øvelse anvende tastaturet til det program, man nu er inde i, direkte også som en interaktiv del. Der er også nogle skærmdoms, der er et lille kamera-ikon her, hvor man får gemt de forskellige opsætninger, og der kunne det jo komme på tale her måske, og navngive, hvis man lige kan finde backspace, den er her. Det kunne så være test, klip, og hvis jeg lige lukker der, jamen så kan man jo få det lagt et eller andet sted på sit skrivebord, eller i den struktur, man nu engang har. Altså fuldstændig online med de studerende. Der er sådan lidt, også lidt, lidt mere fancy, hvis man vil, jeg ved ikke, om man kan flytte den. Det kan man vist ikke, men hvis man vil fokusere på noget, så er der sådan en zoome-ting. Jeg ved ikke, om man først skal markere, det skal man måske nok. Nej. Det skal man nok lige øve sig lidt i. Men i hvert fald en hel række af gode funktioner, man kan anvende. Og husk på, det bliver jo alt sammen spejlet på den store projektor. I de lokaler, hvor der kun er en interaktiv projektor, og man har det OK med den størrelse, der er det fint. Men i det store auditorie, ned i auditorie A, ja, der vil man jo have den fordel, at det spejles op, også på den store, sådan så man kan have den her tavlefunktion, og så bliver det spejlet i større målestok op på hovedprojekterne, hvis man kan sige det sådan. God fornøjelse med det.